Altså YouTube. Jeg skulle lave den der Ask Me. Nej. Jeg overvejer at lave en Ask Me video, men der er ingen, der følger mig på Facebook. Så. Men det er i hvert fald min nye gamer bærbar. Ja, det er min nye gamer bærbar, men den går ikke lidt i. Så. Jeg er syg. Ja, det er noget værre lort. Så. Men jeg vil i hvert fald lægge den her video op, og så må vi se, om jeg får nogle like. Hvis jeg ikke gør, så kan det godt være, at jeg holder Facebook-side. Og lægger den ud. Men det ser vi jo. Der kommer så også noget Minecraft. Og Team Fortress 2. Hvad er det? Ja. Jeg er fandme ved at blive tjekket. Professionelt. Det er at finde nogle grimme marker. Jeg kan lige skrive ned i beskrivelsen. Nå, men det var alt herfra. Vi ses.